stemme. Ja, hvor går han hen? Ja, jeg er til venstre. Helt til venstre, ja. Der. Ja, det er ham. Ja, det er derfor en anden sted. Hun vil tage op. Ja, til venstre. Der. Altså, han står herinde. Jeg kan se det. Han ser med alt der i år. Han tager lige telefonen. Hvad ser efter en Pokémon, der står derinde? Ja, det kan jeg godt. Ja. Det er en Pokémon. Det var det var. Ja, det er med kraft. Det står der på den. Ja. Kom der, kom lige med sæl. Vi skal nok. Ja, det ser jeg også. Hvad tror du, vi siger til den? Hvad så er Mads på plads. Han har sådan en køretelefon. Han har sådan en ledning, så han kan snart få dem. Nå. Jeg så lige hende. Ja, så skal vi jo ind og være inde i huset. Det er styrformat. Nå, plads af. Ja, informat. Så må de jo have nogle andre ud. Altså, der skal være flere ting. Det er lang tid. Dengang de kom ud der, han så lige kiggede over og smilte. Ja, ja. Ja, det synes jeg er dejligt. Ja. Jeg tænker også, at hvis der var, at der var 2 timer, så der var rundt, og der var 2 timer, så der var en opdagelse. Så er det okay.
Ja. Der kommer i forlæg. Det var med bare for sind. Bare for sind? Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det.